så er det her første gang, jeg skal ud og prøve at skyde med min dejlige nye Weihrauch salonriffel. Weihrauch HW66. Silkeblød bolt. Sikringen, den er, altså det går bare fantastisk. Det er vesttysk kvalitet. Indtil videre har jeg lige puttet min Nikon, hvad jeg har brugt på min gamle salonriffel, 3-9x40. Det er en Prostaff Target EFR. Der er parallaksejustering herude, der går helt fra 10 yards, ja, den går faktisk under 10 yards og op til uendelig. Det er en stor fordel, når man skyder med salonriffel eller luftgevær, hvor man tit skyder på kortere afstande. Så er det ret godt at kunne justere parallaksen ned. Jeg har selvfølgelig naturligvis fået lavet gevind til lyddæmper. Da det er jo en kæmpe fordel, når man træner med sin salonriffel, at med almindelig standardammunition, der er det stort set lydløst. Altså der er der ikke forskel på lydmæssigt, om du stod og trænede med dit luftgevær. Så, men i dag, jeg har som sagt slet ikke skudt med den endnu. Og jeg har taget lidt forskellige ammunition med for at se, hvad den bedst kan lide. Det bliver måske ikke de mindste grupper i dag, fordi som I nok kan fornemme her, så blæser det rigtig meget. Men det er en fantastisk lækker riffel. Som sagt, tysk produceret. Weihrauch, dem der skyder lidt med luftgevær, de kender nok det mærke, og de er meget kendt for deres, især for deres aftrækker, og altid været et af de førende mærker inden for luftgevær. Så jeg har ret store forventninger. Det er altså lækker kvalitet. Man kan få den modellen her, laver de i 22 LR, 22 VMR, Magnum, 17 HMR selvfølgelig, 17 Hornet, 22 Hornet, og faktisk også i en kaliber 222. Og det er også en ret kraftig lås. Den her er lavet til en kaliber 222. Tyk pip, der så der bliver smallere ud mod spidsen her, 56 cm løb, eller pibe, som det hedder. Den er jeg spændt på at se, og aftrækkeren er fuldstændig fantastisk. Den kommer med en 600 grams aftrækker. Nu er der ingenting i her. Tjekker lige for en sikkerheds skyld her, men jeg ved selvfølgelig, den ikke er lat. Altså, I kan selvfølgelig ikke se derhjemme, men man skal, så snart man begynder at tænke på at trykke på aftrækkeren, så klik, den går fuldstændig ren, og jamen, helt fantastisk aftrækker. Så den parallaksen. Sådan der. Så er vi tilbage igen. Der er lige gået et par uger ekstra. Jeg startede med at skulle skyde den her riffel ind, hvor jeg ville skyde den ind på cirka 40 meter. Det blæste en hel del, men jeg skulle bare lige have den skudt nogenlunde ind. Og der røg rimelig mange æsker ammunition igennem, og jeg måtte opgive overhovedet at ramme skiven på 40 meters afstand. Rykkede den ind på 25 meter, der kunne jeg knap nok holde skuddene inde på et A4-ark. De sad fra side til side i en skrå linje, uanset hvad jeg prøvede af ammunition. Der var ingen, altså pludselig sad et skud i den ene side af skiven, næste skud sad nede i den anden side. Så jeg pakkede sammen, kørte hjem igen, pillede kikkerten af, jeg kunne ikke mærke noget løst ved den, men jeg pillede den helt af, montagen af, satte det hele på igen, tjekkede at alt var som det skulle være. Derhjemme der skød jeg på cirka 10 meter, som der er max jeg lige kan komme til at skyde på. Det var samme resultat, altså der 5 skud, de sad 5 cm fra side til side, igen i sådan en skrå linje. Så skruede jeg lyddæmperen af. De næste 5 skud, de sad i det samme hul. Så tilbage til dem, der havde lavet gevind til lyddæmperen. Så gik der lige en uges tid. Op og hente riflen igen. Og nu skyder den. I hvert fald, som jeg har prøvet derhjemme. 5 skud på 10 meter. 1 hul. Så nu sætter jeg en skive op, og så prøver vi forfra igen. Skal vi lige have justeret den gruppe ind her. Der har vi cirka midten. Det er 6,2 cm. Og i højden her, højden skal vi have. Og lad os se. Cirka der omkring. Det er 1,8, lige knap 2. Skulle 2 cm ned, og da det er på 25 meter, så skal vi jo, så i stedet for et klik lige med 1 cm, så et klik lige med 2,5 mm. Der skal 4 klik til her på den afstand. Så det vil sige, 2 klik skal vi gange med 4, og det bliver så 8. Vi skal ned af 1, skal vi have den op her, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, og det var så til højre, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26. Nu skulle den faktisk gerne være der. unmittelbar. Så vil jeg da sige, at den justering den passede ret godt, ret så nøjagtigt.